Vi støder ofte på fortællingen om Grønland som et slags underskudsforetagende. Kryolit blev fundet nede i den sydvestligste del af Grønland. Et ekstremt værdifuldt mineral. Altså det bliver også kaldt det hvide guld. En guldmine for den danske stat. Men jeg har ikke nogen klare beviser. Synet på Grønland som en underskudsforretning har jo også konsekvenser imellem danskere og grønlændere. Der er helt sikkert noget, der bør graves op i forhold til at finde ud af, hvad Danmark i virkeligheden har fået ud af Grønland. Jeg tænker på de her lastede skibe med kryolit, der sejler forbi befolkningen. Så har vi taget det sidste kryolit om. Jeg må allerførst sige, at Danmark ikke på nogen måde har udsuget det grønlandske samfund. Tværtimod. Den der historie, den vinder jo op på det hele. Det er ret vildt, at vi først nu kigger på det her.